Benny, I er nødt til lige at være med her omkring pengene og få sørge for nogle byttepenge eller halløj. Der var 30. Ja. Hvor jeg ender finder ham. Ja. Jeg vil lige finde ham. Ja. Nu er bare nærmere. To år friske tid. Nu er bare nærmere. Charles, du har fået købt nogle sild. Hvor mange har du købt? 40. Hvad skal du hjem og lave med dem der? Jeg skal grøntsalte de 20 og rigtig salt de andre 20. Så er der salte sild vinteren igennem, eller? Ja, det er ikke så ringe. Nej. Det er dejligt i dem. Hvad er det? Du her vil hjælpe? 400, ja. Tak skal du have. Vi har en god dag. Vi har i år haft 750 kilo, og vi er nået så langt, så jeg tror faktisk kun, vi har omkring 50 kilo tilbage. Så det er sådan på det sidste. Så det har været en rigtig, rigtig god dag, og vi har da i hvert fald en halvanden times tid nu, inden vi går hjem. Så det ser rigtig fornuftigt ud. Vi er glade og tilfredse. Og nogle dejlige kunder. Da vi startede, da vi kom ind med skibet her klokken 9, der stod folk i kø næsten helt ned til toldboden, så det var sjovt. En sjov dag.
ikke betalt. Så stiller vi køen. Ja, selvfølgelig. Du tager det bare selv. Vi må lige ind lige op på her. Okay, jo. Jamen, så er vi jo klar med det. Jamen, velbekomme. Ja, det er så færdigt. Der har været tempo på i dag. Ja, det er det. Der er kæmpe hårdt. Sådan.